Velkommen her til Stensbæk Hede, der ligger mellem Gram og Ribe i Sønderjylland, nordlige del af Sønderjylland. Og jeg vil gå en tur ud på heden og kigge på klimper. Og klimper, det er en landskabsform, som er dannet efter istiden af sandflugt, erosion. Og den har noget at gøre med navnet klimp, som betyder alag på sønderjysk. Og når det så opstået, disse alag, hvis man har en meget sandet jord, så har man også en jord, der er fri for kalk, det vil sige en sur jord. Og i sådan en sur jord, der regner der sur regn nedbøren er i sin natur sur, og den udvasker mineraler som jern og humus. Humus, det er organiske forbindelser fra toppen og ned, og de udfælder sig længere ned i jorden og danner det her A-lag. Og de har også at gøre med disse klimper, som vi skal se her på Stensbæk Hede. Det er sådan, at en hede som den her er dannet på en smeltevandsslette. Og sådan en smeltevandsslette, den er meget flad, men dog ikke helt flad. Der er nogle små lavninger, og når A-laget ligger over det hele, så vil der dannes nogle små pytter, små moser. Og til sidst, så får man lidt tykkere mose. I middelalderen og jernalderen, der har mennesket været her på stedet og opdyrket jorden, først fældet skoven selvfølgelig, og så har de begyndt at opdyrke jorden. Nu synes jeg næsten, I skal se landskabet og ikke på mig, så nu skal jeg se, om jeg lige kan vende det her om. Ja, som sagt, så begyndte de at opdyrke jorden, og med det så startede også sandflugt, fordi at det var meget det her jord, og når man så havde dyrket jorden et stykke tid, jamen så opgav man den simpelthen, og så fik vinden fat og blæste jorden væk, og det er så det, vi ser resultatet af nu her. Nu skal jeg se, om jeg kan vende det her om. Kan jeg det? Kan jeg vist ikke. Nå. Men som sagt, de her klimper, der er blæst sand væk, undtagen de steder, hvor der var moser. Og det er det, jeg kan vise jer her. Der ligger sådan nogle flade bakker rundt omkring. Jeg går sådan set på den del af jorden, som er eroderet ned til et niveau, en 3, 4, 5, nogle steder 7 meter under den oprindelige overflade. Den oprindelige overflade ligger oppe på toppen af de her flade bakker, som jeg nu vil bestige en af lige om et øjeblik. Klimperne, de findes kun 3 steder her i Europa, blandt andet her og lidt længere nordpå på Holstebro. Desuden findes de et sted i Holland. Jeg håber, I kan høre noget fra den her vindstøj. Så bevæger jeg mig ind igennem lyngen her. Det har faktisk været sådan, at man for århundreder siden havde kørt til at gå her. Og på sådan en hede med sand, der er jo ikke noget vand til, de kan drikke fra. Så gik de op på toppen her. Fordi de her moser, når det regnede, så holdt de stadigvæk på vandet. Så kan vi se her, nu står jeg oppe på kanten af klimpen. Og sandet er så blæst væk her imellem. Der ligger flere klimper derovre. Sådan nogle
fladtoppede bakker. Så det her, det er altså den oprindelige overflade på hedesletten. Og der ligger en miniklimpe derude. Og flere klimper herovre. Der findes fine vandreruter her på Stensbæk Hede og omkredsende plantager, som jeg kun kan anbefale. Desuden er der nogle gode plancher, der forklarer klimpernes opståen. Der er også vist et tværsnit af en klimpe, hvordan den er opbygget indvendigt. Men et flot landskab. Så en oplagt tur med en picnickur her til Stensbæk Hede. Man drejer fra ved Enderup Skov, og så er der kun en par kilometer herned til en parkering, hvor man kan holde. Og så er det bare at klimpe ud over heden. Og så kan man jo måske være heldig og nyde det gode vejr, ligesom jeg også gør i dag. Selvom det er lidt koldt. Men tak fordi I kiggede med på min lille tur her på Stensbæk Hede.